Hvad kan... Oh my god, det er meget værd, Mørki. Den laver du med Mørki. Hvad er det, Guys, hvad med det der? Nej! Gør. Og det, hvad skete der for den store derinde? Den har jeg lagt derovre jo. Hvordan gør du det der, Maggie? Cool. Ej, Lad mig tage mig! Lad mig! Tag bagfra, Mørki. Ja, jeg dør. Guys, jeg dør faktisk. God. Jeg mister HP. Guys, tag mig herover, guys, kom. Fuck ja! Guys, tag mig herover. Der er en monster her, kom blandt det stemme. Guys! Den. Nej, stop! Guys! Nej, den ødelægger vores penge. Maggie, den ødelægger vores penge. Oh, I get wrecked. Oh shit! Oh my god. Oh my goodness. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Den der anden gik efter mig, bro. Er du ved? Ja? Man bare ikke pille den op. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvordan vi... Så vi skal revive det herovre, kom. Maggie! Hvad skriver man? Guys! Skal vi se, hvor meget vi har? Vent. Vi har 8 lamper. Åh! Vi har 8 lamper. Jeg fandt noget her. Jeg tror godt, vi kan få mere. Ja, vi skal bare samle alt. Her. 100 vist HP. Vent, hvem tog den? Din fucking hund. Det her har vi. Vi Står sammen. Nå, det var dernede. Hvad laver I? Hvad laver I? Det er Det er liv, Dennis. Dennis, Guys, din hjælp hund. mig! Hjælp mig, guys, hjælp mig! Guys, hjælp mig nu, guys! Ja, fuck jer alle sammen, guys, fuck jer alle sammen! Guys, hjælp mig! Guys, hjælp mig nu! Nej. Jeg er død. What the f... What? Fortjent! Din fucking hund, bro! Din fucking hund! Mig. Hvad er det der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Der er noget der. Dit øjne. Han skræmmer mig. Ja, okay, der er noget der. Der er noget der. Ja, fucking idiot. Hvorfor lukker du døren? Scary. Jeg har fundet en golden cup. Jeg har fundet en kop. Kom David, kom her til mig. Der er noget her. Til Matthew. Oh my god, jeg har en kop. Matthew! Nå! Guys, vi har lige mistet 10 lapper mig, David. Ja, men hvad laver jeg? Hørte det godt. Matthew, jeg kan ikke tage det ud, jo! Oh my god. Ej. Oh god. Hvorfor skal du også vente om David? det, jo? Guys, det er en item. Er det? Guys, det er en item, guys. Guys, hjælp mig med den her, guys. Hjælp mig, jeg kan ikke... Dennis, jeg kan ikke putte den ned, Dennis. Matthew, jeg dør, Matthew! Oh my god. Bro, den mister alt dens værdi.
Kom. Hvad er det? Jeg har fået den ned! Skub nu ned! Godt. Det var, Marki, lad være. det var 6k før, det var 6k før. Guys, hjælp mig! Guys, hjælp mig! En eller anden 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 hjælp mig! Okay. Oh my. Maggie fucking Vi skal, ratio den. guys. Ja, giver du tage den der med? Matthew. Ej, Matthew. Ej, det er så fucking... Guys, 4,4 Matthew. Dennis Og 500. 1,8. Og 474. Tag den der, Matthew, tag den anden her. Ah! Matthew, jeg spiller lyd. Den drejer gør sig, den drejer rundt. Matthew, jeg vil! Dennis, du er stille, Dennis. Nej, jeg kan ikke. Jeg skal have den der med. Nej, Dennis, slå mig. Smad. Dennis, du slog mig. Nej. Men de ødelægger den! Jeg kan ikke tage dem op. Dennis, der er så mange. Nej. Der mister vi EF 4,4. Ej, Dennis, altså, måske putte dem ned, og så hjælp mig med at dræbe dem. Fucking booster, mand. Jeg tager Nej. vaser igen. Oh my god. Matthew, der. Ej, du er... Ah! Hvad laver du? Ej, jeg orker ikke mere. Dennis, tag den op igen. Maggie, jeg så dig godt løbe bag den der dør, Maggie. Matthew, der er det monster, Matthew. Det var så, det er ikke Marki. Oh my god. Det var sådan, at man mener, at Oh my god. Oh my god. Oh my god. Gløb din pussy. Hvorfor? Den får mig til at dreje. Den får mig til at dreje. Ja, lad være, nej. Nej, ej. Jeg blev bange, jeg så den og Hvad ben. er det der? Hvad er det for en baby? Nej, guys! Hvad laver Maggie? Det er et hoved. Ja, vi ved godt, vi så det godt. Hallo. David! What the fuck? Der er solmand. Der er Oh my god. Ej, men jeg overgår ikke spille det. Jeg skal i staden. Ja. Ja, så var jeg sidste dag. Jo, vi har ikke råd til det, boys. Jo, vi har. Præcis. Bum. Hvad er det der? Nej, køb. David. Åh, Jeg til rykker mig. nu, David. Ja, fuck det er et spil, bro. Så fuck det er et lortespil. Heal mig. Det kan vi ikke, kan vi det? Det kan jeg ikke gøre. Hvor meget har vi lige nu i vognen? Vi er 16 lap. Hvor gik Maggie hen? Hvad? Guys, jeg død! Det er jo ikke laver det. Hvor kaster du mod mig, Dennis? Han er død. Det er sløbt, det er død faktisk. Jeg er død på hans grej, sådan ikke? Ja. Jeg skal også købe ting til den der recharger. Og jeg ser det der energy crystal. Hvad gør det? Det giver strøm til vores ting.
Ja, og hvad gør du? Dennis, det giver strøm til det her, Dennis. Fordi der bruger strøm. Oh my god. Hvad bruger strøm til de her ting? En gang ikke, for så er det bare fucking dum. Back Jake. Hvad køber vi? Strength. En eller anden køb strength. Jeg En eller køber anden køb strength. strength. Hvad skete der? Ej. Man døde? Hvad laver du? Jeg ved det ikke. Jeg mener, du ikke ved det! Hvor sindssygt! Han ved ikke, hvad han laver, han dræber to! Tror jeg ved det ikke. Nå, den anden herovre, Mahir. Den anden herovre. Au, hvad laver du? Ja, fuck med Stop! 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 Ja, hvad følelsen var, hvad går? Hvad følelsen var? Det ville se godt, hva'? Ja, det er mest fucking fusiløg. Stop! Jeg dør bare, jeg dør. Ja, hvad følelsen var? Det ville se bare, du gør det. Fucking du. Ja, stop. Hvorfor griner du så meget, Dennis? Du er dårlig, Mahir. Du er heldig. Og Mega Man her. Jeg er død, jeg er død. Jeg er død, løb. Ikke den vej, løb.